Hej sammen og velkommen tilbage til Pretty Normal. Mit navn er Lise, og det her er en meget, meget speciel video for mig. Jeg har vidst siden den 28. april noget meget, meget specielt, meget, meget nyt for mig i hvert fald, og noget som måske også kommer til at påvirke kanalen. Det har den faktisk allerede gjort på en meget mærkelig måde, men det skal jeg nok fortælle jer nok om. Så det der faktisk er sket, og det som jeg har vidst, det er, at jeg skal have sådan en lille en her. Jeg er simpelthen gravid, og jeg er nu i 15. uge, tror jeg nok. Jeg skal lige lure, hvordan man regner alt det der ud. Men jeg tror, jeg er 15 plus 0 nu, hvis det giver nogen mening. Så er jeg 15 uger henne nu. Det er i hvert fald en helt vildt mærkelig ting for mig, og jeg har vidst det i rigtig, rigtig lang tid. Og jeg har bare simpelthen ikke turde at sige noget, fordi jeg var så bange for, at der ville gå noget galt. Der kommer til at ske nogle ting, som er anderledes her på den her kanal i hvert fald. Og det er ikke, at jeg kommer til at lave 1000 gravidvideoer. Det er det eneste, videoerne kommer til at handle om og sådan noget. Men det er faktisk, at jeg plejer at lave sådan nogle vlogs, og dem af jer, der godt kan lide dem, de bliver ved med at være der, men de kommer til at være der i en anden form. Så i stedet for at skrive vlog 1, 2, 3, 4, 5, 20, 30, alt sådan noget, så kommer jeg bare til at give dem temaer i stedet for. Fordi det føler jeg lidt, det fungerer bare meget, meget bedre. Og i stedet for, at jeg skal skrive på en eller anden mærkelig måde, alt hvad det handler om og sådan noget, så kan jeg bare skrive det i titlen, og så snakker jeg om én ting, så bliver videoerne forhåbentlig også kortere og mere specifikke og sådan noget. Så hvis der er nogen af jer, der søger derude på et eller andet, så får I sådan lidt mere, hvad kan man sige, specifikt kort svar på, hvad det nu er, I søger på, som jeg måske har besvaret, eller har kommenteret på, eller hvad det nu kunne være. Så, men i hvert fald, jeg fandt ud af i forbindelse med min graviditet, som det er bare stadigvæk totalt mærkeligt at sige, altså det er virkelig underligt for mig. Der fandt jeg faktisk ud af, fordi jeg tror de fleste, som bliver gravide, de kommer ind i sådan en startperiode, hvor de tænker, fuck, eller at det her nu er også rigtigt, og alt sådan noget. Og der skete der faktisk det, at jeg søgte ind på YouTube. Jeg bruger selvfølgelig YouTube sindssygt meget. Og så fandt jeg faktisk ud af, at der var ikke særlig mange, der havde fortalt om, på dansk vel at mærke, med hvordan de havde haft det på en måde. Og det er sådan, så jeg gjorde mig rimelig tidligt, altså jeg skrev mig rimelig tidligt op på sådan en brevkasse, kan man vel kalde det. Noget, der hedder mimave.dk, som sådan en gravid side, kan man vel kalde det. Og det der egentlig sker, det er, at man ligesom siger, det her det er sket for mig, er der andre, der har prøvet det. Og så kan alle de der fantastiske andre gravide kvinder, de kan sidde og sige, ja, det har jeg også prøvet, eller, og der er nogen, der går sindssygt meget i dybden med, ja, altså sådan virkelig kommer med sådan en helt teoretisk, faglig, det sker fordi det er det. Så det var bare super, super rart og sådan noget, og så tænkte jeg bliver simpelthen nødt til, altså jeg føler mig nærmest forpligtet til at lave nogle videoer om det, sådan så hvis du der sidder derude, du er gravid, eller du et eller andet, jamen så kan du i hvert fald høre en persons oplevelse af det, og hvordan jeg i hvert fald har haft det med det. Og det føler jeg i hvert fald personligt, at det hjælper mig meget, hvis jeg går ind igennem et eller andet. Det kan være hvad som helst i livet. Altså det er jo næsten lige meget, hvad det er. Men når man så hører en anden person, der sidder med de samme følelser på en eller anden måde, så får man det også lidt bedre og tænker, puha, så er det ikke bare mig, der er fuldstændig skudt i vejret. Så, men altså, jeg er gravid. Det kommer til at lave nogle ændringer på kanalen. Det har det nok allerede gjort i forvejen. Jeg har været meget syg og dårlig, og ja, jeg har faktisk været syg, men jeg forklarer det i en anden video i hvert fald. Nu har I fået nyheden. Det var dejligt at få det sådan af brystet. Jeg håber ikke, at der er nogen af jer, der unsubscriber derude på grund af det, fordi det er jo ikke det, jeg kommer til at lave til evig tid, og det er heller ikke det, som jeg kommer til at fokusere allermest på. Det kommer stadigvæk til at være sådan beauty-relaterede ting og sådan noget, og jeg har simpelthen så mange ting, og mange videoer, som jeg godt kunne tænke mig at lave til jer, som stadigvæk er sådan under construction. Jeg kunne bare rigtig godt tænke mig at lave sådan nogle meget informative videoer, og det er egentlig det, jeg sådan går efter. Jeg synes ikke, jeg personligt i hvert fald får så meget ud af, når en eller anden person sidder og nævner 15 ting, de har købt, og så sidder jeg bagefter og tænker, og nu ved jeg, at de her ting eksisterer,
Så, men hvad bør man købe og ikke købe? Så kan jeg bedre lide de videoer, hvor personen sidder og virkelig fortæller og går i dybden med produkterne og sådan, og er de gode, er de dårlige, hvad er de egentlig lavet til, er det måske værd at prøve. Så det er det, jeg ligesom prøver, det er det, jeg prøver med mine videoer. Jeg tror også, det er derfor, at de nogle gange bliver lidt lange, fordi jeg så gerne vil have de her informationer ligesom med. Tusind tak for, at I ser med. Jeg håber ikke, der er nogen, der unsubscriber. Jeg kommer jo ikke til at være gravid til al evighed. Og jeg synes, at jeg tager det sådan rimelig stille og roligt indtil videre. Så yeah. Så men i hvert fald, tusind tak for, at I så med. Og husk at stikke mig like, hvis I godt kunne lide videoen. Og hvis I stadigvæk gerne vil støtte mig her på kanalen. Og hvis I ikke allerede abonnerer på kanalen, så skal I selvfølgelig abonnere, synes jeg selv i hvert fald. Så, men altså, jeg håber, I har et fantastisk derude. Jeg håber, I kunne lide min nyhed, og vi ses.